Hvad så, guys? Hej. Ja, jeg hedder Simon. Jeg hedder Christian. Ja, og han hedder Christian, som han lige sagde. Ja, vi skal, som I nok kan se, vi skal spille noget Far Cry i dag. Her på denne nye kanal. Hvor der følgende, måske hver anden dag eller tredje dag, kommer en video ud. Der kommer videoer ud, hvad det hedder, sådan hver, nej, eller det sagde jeg jo lige hver tredje eller sådan. Der kommer sådan videoer ud, nogle gange hvor Christian han sidder og spiller lidt selv. Nogle spil som jeg ikke har, eller som kan lide at spille, eller sådan noget, fordi vi er sådan noget specielt. Men Far Cry det er en af de gode spil, hvad vi begge to rigtig godt kan lide. Det spiller vi sammen, fordi det er fandme underholdende. Ja, fordi vi er begge to rimelig dårlige til det, og ja. Det går bedst, når vi er lige dårlige til spil. Ja. Og så på et tidspunkt, så kommer der noget Sniper Elite. Her, den her uge, der måske køber det den her uge her. Det prøver jeg i hvert fald. Vi skal se, hvornår det kommer til at køre. Ja. Men i hvert fald, der skal nok komme noget godt med os, og vi mangler bare lige at angive os klar, og så går vi i gang. Og så skal selvfølgelig nok godt komme noget information ud. Ja. Jeg er i hvert fald nu er det tilbage til... Hvad siger Vil du sige noget? Nej, du siger bare. Okay. Nu er vi lige vende tilbage til det der med, at vi uploader ting forskellige. Altså en af de ting, jeg kommer til at uploade selv, hvor der kun er mig, det vil være World of Tanks. Så hvis du er interesseret i at se sådan noget, så skru den en gang imellem. Eller du kan også vælge at subscribe, så du er altid sikker på, at du når at se det hele. Altså, det er ikke noget, vi sætter et krav på, om du sidder og subscriber. Jo, du skal subscribe. Nej. For en kont. Vi har en outro, hvor der står, du kan jo. Det er jo ikke noget, du skal. Men hvor der står, at du skal, altså, subscribe. Det er fordi, det bestemmer vi. Det behøves det ikke, men Fuldstændig det ligegyldigt. kunne være dejligt for os at få, og så give os noget feedback. Det er også rigtig dejligt altid. Konstruktiv kritik, det var også være super fedt. Ja, Fortæl os, hvad vi gør bedre, og så gør vi det. Eller vi i hvert fald prøve. ja. Jeg trykker lige der. Altså sådan en STG 90 her, fordi den er jo okay med. Er du klar eller hvad? Nej, for satan. Du bare tryk. Ja, nu. Så, Så skal vi fandme skyde nogen. Skud nogle faggots. Eller, det plejer bare at være os, der bliver skudt alligevel. Ja. Vi er i gang. Okay. Jeg har noget money. Og jeg har subtitles på, det har Christian ikke. Nej, det er nok fordi du optager os. Ja, fordi så kan I også følge lidt med. Okay, der går sådan en faggot dernede. Ikke skyd. Fuck dig. Jeg fik hovedskud på 2. Den har vi aldrig spillet før. Hey Simon, det er sgu ikke lige sådan, du lige kommer og hjælper mig. Har du Nej, aldrig men jeg tror jeg overlever det. Det er lige meget fuldstændig ligegyldigt. Ja, jeg skulle lige så sige det. Ja, Jo. Åh, ja. det kommer vi nok til at se et par gange, boys og girls, hvis der er nogen. Specielt fra min side. Jeg er ikke lige så god til sådan noget her. Ej, Så bær over med mig. Altså, jeg er heller ikke så god. Du er fandme bedre end mig. Okay, kom. Nu har jeg også haft spillet længere end dig, jo. Ja. Jeg fik det jo med til min computer. Du købte din computer, fik du spillet. Ja, så god er jeg jo. Så god er jeg jo. Du købte bare et specielt tilbud. Øj, Christian, det kan ikke være. Fuck. Ja, jeg kommer lige om lidt. Jeg kom i tanke om min secondary faktisk var en RPG, så jeg tog min secondary frem og skød en på close hold. Det var også rigtig close, synes du? Jeg fandt først ud af det med RPG, der var mit secondary våben bag. Hvordan fanden genoplever du lige dig selv? Det er fordi jeg bruger hack. Men det er fordi, at så sagde jeg. Det er den her vej, noob. Okay. Okay, nu vil jeg prøve at se, om jeg kan lade være at dø. Det bliver svært. Ja. De her episoder her, de bliver højst 15 minutter lange, fordi vi har nogle problemer med YouTube, vi nok skal få fikset på et eller andet tidspunkt. Men lige nu, der bliver det nok lige 15 minutter per gang. Ja, sådan 10-15 minutter, alt efter hvor lang tid vi lige synes, at vi har lyst til at stå og fail. Ja. Vi vil i hvert fald prøve, at... Rødprik sigte. Den er god, den har jeg altså. Ja, men det kan jeg sgu da ikke bruge til sådan lidt maskingevær, der har en accuracy. Som bare sutter røv. Jeg virker du. Red dot sight sgu ikke særlig meget. Jeg er ved at dø. Christian, jeg døde! Ej,
Det plejer at være mig. Den her gang. Nej, jeg skal lige prøve at se, hvordan det ser ud, når man genoplever folk. Fuck, det var sgu... Jeg har aldrig prøvet at genopleve nogen før, fordi det er altså mig, der dør. Jeg kommer. Dobbeltdrab. Fuck, den her æder sgu da ammunition op. Den er kraftet, man. Der står en faggot der. Sådan der. Okay, det går fint, det går fint. Så langt, så godt jo. Simon, jeg dør næsten. Slap af, jeg har ham. Det kunne være så fedt, hvis man kunne skyde igennem væk. Ja, det kan du også. Nogen kan man. Ja, det kommer an på, hvilken våben jeg mener med. Hvis du har en snigskytteriffel, så tror jeg for godt, du kan. Det kan du i hvert kunne fald være fedt, hvis man havde en okay OP sniper, så kunne det være fedt, at sådan kunne snipe igennem. Det kan du også. Jamen, undskyld, igennem metal. Det kræver fandme en høj kaliber og en ordentlig poncho, det kan være. Ja. Men det burde jo godt kunne lade sig gøre. Ja. Jeg tror bare ikke, det kan i Far Cry. Det kommer an på, hvor tyndt metal du vil suge igennem er. Ja, det er så rigtigt. De Jeg tror faktisk, vi klarer det bedst her. Hov, vi skal herover. Nå, vi skal derover. Hen til den gule bil. Og i hovedskud, uden at sigte. Fuck! Jeg er i gang. Jeg overlevede kraft, Hvordan gør man? Jeg ved ikke, hvad er det, skal vi bare... Fjern vejspærring. Men fuck, fjerner vi sådan en her. Det er godt, ja, det er godt, Simon. RPK-skud. En ting. Ja, vi tester lige med, jeg har kun 2. Okay, jeg tror, det går lidt længere væk her. Det hjælper. Jo! Hvordan fuck kunne det hjælpe? Jeg ved ikke. Nu hen til minus-tunnelen. Okay. Vi skal denne vej. Jeg er snart løbet tør for ammo. Prøv at se nu nede i vandet lige nu. Prøv at se nede i vandet dernede. Boom. Det var flot, Simon. Ja. Nå, lad os nu se, hvad vi kan få ud af denne kanal, og se om det bliver noget godt. Ja, men jeg håber fandme det bliver godt, fordi min gamle kanal den fik 12 subs, så... Jamen, Det var sådan brugt. Ja, jeg vloggede simpelthen. Den er forresten, den er der ikke mere, så I kan ikke lige hoppe ind og se. Ej, det var også noget. Altså, var sådan nogle af dem, der lagt ud på den gamle, de var okay. Som en energidriks samling. Jeg har faktisk set dem alle. Jeg havde 7 videoer ud eller sådan noget. Ja, det er derfor, det var så nemt for mig at se dem alle. Præcis. I found one. Jeg tror lige gå behind them. Fuck. Det var ikke så close. Pis. Ja, rolig nu. Det er helt okay. Bare lad mig ligge. Jeg skal bare lige have et overblik, hvad jeg har at gøre med. Ja, det er fint nok, det er fair nok. Man har rimelig lang tid til at genopleve en mate i det her. Præcis. Det er faktisk virkelig awesome. Der gik der en. Ham vælger jeg ikke at tage. Fordi det tager 2 sekunder om at genopleve. Fuck, det var lækkert det der, Simon. Så er jeg sgu op og stå igen. Jeg er enig. Han nåede ikke lige at komme frem. Kæft, han rammer godt ham der. Stærkt. I like explosives. Vi skal han. Ja. Ej. Hvad fuck skal vi her? Altså... Ja, vi er så meget kendt, at vi skulle heller ikke endnu... eller kendt, famous, alt det der crap der. Vi har lige startet en kanal. Hvad fuck regner du med? Vi har 2 subs. Har vi det? Ja. Ja, det skulle nok for os selv. Med vores andre private kanaler. Ja. Det er faktisk lidt Ej, jeg har faktisk ikke stoppet. Jo, du har. Nej, fordi at... Eller jo, har jeg det? Jo, det har jeg sgu det. Det er mere sådan, fordi at... Ja, det skulle også selv. Skal vi ikke unsubscribe? Og det mener du helt seriøst? Fuck, hvor nederen. Jeg kan godt gøre det. Jeg er sgu ligeglad. Ej, ved du hvad, lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Hvor lang tid er der gået nu? Der er 8 minutter. Så kan vi godt plus lige et komme. minut. Plus et minut. Hvad? Plus et minut. Fordi at, jeg havde glemt at sætte timeren til, da vi sad og snakkede, inden vi var gået i gang. Det er cirka et minut. Så vi stopper bare ved 13. 13-14. Ja, fordi den der auto der, den var vist 7 sekunder. Ja, 7 sekunder. Så kan vi vente til
14:50. Så har vi stadigvæk et par sekunder at lege med, hvis det kommer hver kvarter. Ja. Okay, hvad skal vi nu? Det ved jeg sgu da ikke. Derover. Okay, fandme. Fuck, der kommer mange fra havet jo. Måske, muligvis, ikke så god chance for det. Vi kan optage noget med noget Crisis. Ikke så stor chance for det, men... jeg døde, Christian. Muligvis, ikke så stor chance stadig, fordi at... Crisis, det er ikke lige det spil, hvad jeg spiller mest, fordi jeg fik det med til min computer, jeg tænkte, det skulle da okay OP spil. Jeg trækker også på Ultra, det er heller ikke det, men... Overpowered spil. Ja, undskyld, OP spil, jeg... Fuck, man. Fuck, det er nederen, det her. Ja, kom nu. Okay, så skal vi klare den her gang. Er vi klar den her gang? Den her gang, så vinder vi. Ja. Vinder fucking alt. Let's do this. Vinder det hele. Går du lige hen og trykker, eller hvad fanden? Ja, jeg skal nok kunne trykke på en knap. Okay, så gemmer jeg mig ned i den her psyko-seje vogn her. Sådan der. Så. Okay, nu kører pumpen. Fanden nok. Hvad fuck laver du dernede? Jamen jeg står... Okay, de kommer derfra nu. Det var virkelig fedt, hvis vi sendte sniper nu. Ja, det vil bare være så fedt. Så skulle du have valgt den der. Så skulle du have valgt den her klasse. Homoen står deroppe. No offense. No homo. Hvad sagde du? For helvede, mand. Kæft, jeg er elendig i dag. Forresten, jeg er lige kommet hjem fra arbejde i dag, så... Fuck! Jeg tager sniperen. Held og lykke med det. Ja. Ja, okay. Skal du se, om du kan få dig en god position? Ja. Hvis du lige gider vel der klar, så er vi i gang. Let's do this. 10 minutter, Christian. Den der sniper er sikkert... kring. Det er sgu da en god idé, det der. Hey, de kommer først, når vi trykker på knappen. Kan vi ikke lige heal os? Jeg kan ikke heal mig. Jamen, det gør det automatisk lidt efter lidt. Nu har jeg Også bare lade trykket. være. Jeg er en survivor. Kommer herfra. Ser vi lige om lidt. Jeg kan ikke se dem endnu. Men de Det var mig, det der. Okay, hvor fuck kommer de fra den her gang? kommer ikke. Fanden. De fandt Jeg ud af, at vi kan faktisk høre ikke var dem. værd at kæmpe mod. Jeg har fundet dem. GG! Det er så ikke lige det våben, jeg skal bruge. Godt, kring. Jeg går lige over i gun, fordi at, de er tæt på den her gang her. Nederen! Ja, jeg kommer lige om lidt. Fuck, du skulle næsten dø selv. Præcis, jeg healer lige mig. Der er folk hen ved mig. Jeg ved det godt. Det er derfor jeg lige clear det. Det er godt. Fuck! Bare kom, når du har tid, ikke? Ja, selvfølgelig. Fuck, du bliver wasted. Jeg kommer nu. Pis! Den her gang, der tager jeg ikke den. Hvor lang tid er jeg tilbage? Det ved jeg ikke. 2 minutter. Jeg tror ikke, vi når det den her gang. 1 minut er der. Ved du hvad, skal vi så ikke stoppe episoden her? Og så... Jo, det kan vi lige så godt gøre. Ja. Okay, boys og girls, vi tager af den her gang, og vi... Det var sgu det for den her gang. Vi Ja. fortsætter samme sted i episode 2. Ja. Far Cry. Selvfølgelig gør vi det. Så Men vi ses alle sammen. Kom her, Christian. Kom her. Skynd dig. Hej. see ya guys. Nej.